Velkommen tilbage til Brawl Stars. I dag der sidder vi sammen med Shadys, og vi skal simpelthen spille som vores, i hvert fald, laveste tier karakterer. Jeg har kun 2-3 valgmuligheder måske. Jeg har en enkel rare, jeg har en rare mere, og jeg har en super rare. Og alle andre, nej, jeg starter med ham her, Bo her, og han har også et 5x440. Han er en tank. Meget spændende, men vi springer da bare ud i det. Det gør vi da. Det er duo. Duo showdown. Det skal nok blive godt. Lad os se, hvad vi kan få ud af det. Vi lærer lige vores karakterer her i hvert fald. Lige præcis. Du skulle være hurtig. Er ikke sindssygt meget. Skal lige se her. Okay, jeg har en shotgun. Nice. Sådan der. Bum bum. Der kommer nogen dernede, ja. Au, sådan der. Han er lav. Sådan der. Finish. Nice. Der kommer en derop. Jeg kan lige skyde ham lidt her. Sådan. Sindssygt. Hold. 11 point allerede. Det er nok bots, ja. Det er nok bots. Men jeg finder ved. Jeg kommer. Jeg er på vej. Sådan der. Du synes, du så en person. Jeg løber ekstremt langsomt. Det kan godt være. Sådan der, jeg er på vej. Kan jeg vide, hvad mit ultimate gør? Der var en der. Sådan der. Vi løber bare efter dem her. Ja, tak. Sådan der. Boom. Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvad mit gør. Okay. Jeg løber bare. Sådan der. Jeg kunne bare løbe lige ud igennem vægge og hele lortet. Så. Sådan der. Måske. Jeg løber i hvert fald hurtigt. Vi har 15 point. Og der er en tilbage. Lad os se her, om ikke vi kan finde dem. Et eller andet sted. Vi har 15 power. Gemmer du dig i busken et eller andet sted? Okay. Jeg er på vej. Sådan der. Vi skynder os lige hernede. Sådan der. Og så spæner vi ind i dem. Ja tak. Sådan der. Bum bum. Ja tak. Der ligger 17 power der på banen. Sindssygt. Det var da et nemt win. Lad os få et mere. Altså. Okay, jeg har skadet dem over en del. Du har skadet dem. Nice. Der. Der. Det skadede meget. Nej. Jeg løber igennem ham. Sådan der. Jeg kunne simpelthen løbe over vandet. Okay, sindssygt. Godt. Jeg har lige fundet ud af, mit special attack, det gør bare, at jeg bliver ekstremt hurtig. Dit special attack gør, at du er hurtig. Skyder du også hurtigere, eller et eller andet i den stil? Ja, det tror jeg måske. Sådan der, fik ham deroppe. Jeg skal lige skynde mig væk fra dem her. Okay. Nice. Vi er splittet lidt op her. Det er hende der med sniperen. Ja, fik lige præcis. Hun må lige være for mig. Det havde ikke været så godt. Sådan der. Nice. Alright, jeg tjekker op i busken. Vi løber hurtigt. Nice. Ja. Det er godt, jeg kan også give dig speed. Lige præcis. Ej, hvor godt. Sindssygt. Han er ikke herude. Det må være hvor herude. Hvor er han henne? Ja, jeg har fundet dem. Du har fundet dem, jeg er på den anden side. Men bare rolig, du kan sagt tage dem. Allerede damage en del den ene. Jeg er på vej. Han dør nu. Der, du. Sådan der. Jeg løber igennem ham, han er lav. Sådan. Ja, tak. Skide godt, mand. Ja, tak. Tredje win i streg. Ja, tak. Ja. Sådan. Der stod også en beskrivelse på hende her, at hun levede af energidriks, altså. Okay, ja. Jamen det er jo, selvfølgelig. Det giver mening, hun er hurtig. Hun er så hurtig. Sådan der. Alright, der var en masse kasser lige under os, lige præcis. Godt, lad os skynde os ned. Sådan der. Go. Bum. Sådan der, jeg skal virkelig stå tæt på, hvor jeg skader. Så. Alrighty, der, og så over til den der. Boom. Der er mennesker, men det er fint. Bare smadre kassen for os. Det er fint. Jeg skal bare. Sådan der. Det gjorde lidt ondt. De har også en lille smule ondt. Jeg får hende ud. Der. Nice. Så er der en eller anden, der gemmer sig et eller andet sted her. Sådan. Nice. Sindssygt. Der er en kasse her. Godt. Fedt, der er også. Jeg løber igennem. Sådan der. Jeg løber igennem igen. Sådan. Ja. Perfekt. Okay, vi har 14 power. Speed boosted mod dem. Lige præcis. Godt. Og der kommer en løbende der. Nice, hvis du lige kan følge de her op. Så sidder dernede. Ja, lige præcis. Den ene. Det var simpelthen forskellige. Det er det, Mortis okay. Dernede. Okay. Sådan der. Kan Mortis du så lige komme væk? Sådan. Ja, tak. Hold op, mand. Hvor er vi gode, mand? Ja, jeg føler faktisk ikke hende her. Hun er så dårlig igen. Altså, hun er ikke så dårlig, mand. Ja, lige præcis. Og ham er han heller ikke. Han er ikke alt for ringe. Det er han ikke. Jeg kan godt mærke, han er en rare character. Det er han. Men han er lidt langsom. Langsom.
og hans sprint, man kan ikke styre det, man kan ikke stoppe det, så hvis du løber ud, så er det bare ærgerligt. Men ellers så synes jeg, han er meget okay. Prøv lige at se alle de kasser her. Ja. Tager du de tre der? Jeg tager de tre her. Sådan der. Bum, bum. Nice. Så hurtigt som jeg kan, det går lige lidt langsomt. Sådan. Sådan der. Perfekt, der er nogen lige hernede. Sådan okay. Der. Åh, ja. Vi fik den der. Sådan der, ja tak. Godt, og så fortæller vi lige her. Det er virkelig hurtigt at skyde, jeg skyder afsted. Du er sindssygt hurtig med alt, du gør. Så det er bare mega nice. Det er bare energidriksene, der bare pumper. Det er bare energi. Lige præcis. Det er så godt. Godt, der er også nogen derovre. Sådan der. Skal vi se, om der er nogen i den busk? Nej, de rendte op. Der er også nogen nedenunder. Ja, jeg er på vej. Lige præcis. Det er så godt. Jeg løber fuld fart. Vi løber fuld speed her. Teammaten nåede lige at spawne. Jeg dør næsten. Sådan der. Det er dit job. Come on. Come on. Jeg skal lige reload. Jeg reloader sindssygt langsomt. Altså alt, han laver, er langsomt. Sådan her. Godt, de er dernede. De er dernede. Nå, okay, de er splittet op. Fint. Vi tager bare ham først. Og så den anden er hernede. Helt ned i busken her. Bum. Et eller andet sted i busken. Sådan der. Ja, tak. Nice. Sådan, mand. Okay, vi fortsætter. Altså, hvor mange er vi på nu? 6? 6 wins, ja. Altså, det er ikke easy. Dumt. Det er ikke dumt, nej. Det er ikke dumt. Alrighty. Hvordan ligger landet? Det har tre kasser lige under os. Landet, det ligger i Danmark. Nå, okay. Jamen, det vidste jeg ikke. Ja, Pox, jeg vil gerne lige vide, hvor længe har vi optaget til videre? For vi har optaget i 10 minutter. 10 minutter? Ja, ja. 10 minutter. Det er, vi vinder rigtig hurtigt. Det gør vi. Det er vildt. Nu kan vi lige flække ham her. Okay, det er Edgar. Sådan der. Bum, bum. Han har 17 liv. Sådan der. Nice. Edgar er min ærkefjende. Jamen, han er sindssyg. Var han her? Nej, det var han ikke. Jeg ved ikke, hvor han render hen. Han er vist helt dernede i busken. Sådan der. Nice. Og vi skal lige have den anden ud også. Jo. Nej. Pas på. Løb, Chinese. Jeg dækker. Jeg løber ned på. Sådan der. Okay, jeg tror, vi begynder at komme ud nogle rigtige spillere nu. Det tror jeg også. De gør en lille bitte smule ondt, dem her. Jeg render lige igennem her. Sådan der. Okay, vi er splittet op, og de er lige imellem os. Sådan der. Bum, bum. Jeg gør rimelig meget skade på ham her. Jeg brugte lige speed til at komme væk fra ham herovre. Sådan der. Jeg dør. Han gør ikke rigtig så meget ham her. Sådan der, jeg fik ham, jeg er på vej mod dig. Sådan. Let's go. Nice. Lækkert, mand. Jeg troede, jeg kunne, men... Lækkert. Ham her, han løb efter mig hele tiden, men han skadede mig ikke rigtig. Og det er altid noget. Ham her, han skadede mig helt vildt. Ja, men det var bare perfekt. Det er lige det. Godt så. Men lad os se her. Der er ikke lige så mange kasser, som vi plejer, men det går nok. Du spiller en rare karakter. Ja, jeg er bare en noob. Like, hvis I synes, jeg er en noob. Sådan der. Jeg liker Pugs. Godt. Ja, jo flere likes, jo mere noob er jeg. Lad os bare sige det sådan. Okay. Sådan der. Og Chase, han har allerede liket, så I kan lige så godt gøre det. Godt. Det er det. Sådan der. Eller skynder mig. Jeg løber ikke særlig hurtigt. Godt. Du smadrer lige noget, der ikke var en kasse der. Nej. Men vi fik de der to. Og det var mig, der fik dem. Det er jo faktisk ikke den vej, jeg vil. Sådan der. Jeg kommer lige her fra siden. Jeg sprinter fuld fart. Jamen, du er så god. Det er godt, du kan catch up til dem, fordi det kan jeg ikke. Det er sygt OP, at jeg kan løbe mod dem i fuld hastighed. De kan jo ikke ramme sådan nærmest, fordi... Lige præcis. Det gjorde jeg også. Win 8 battles. Sådan. Ja, tak. Og altså, vi har vundet 8 i alt. Så, ja. Det er altså ikke dumt. Det er ikke dumt, det her. Lad os se her. Der var nogle kasser til siden, jeg så ikke rigtig opad. Så nu prøver vi lige at gå den her vej. Yes, der er masser der. Der er også nogle andre, der gerne vil have dem. Jeg skal passe på med dem der. Det er en af mine yndlingskarakterer. Sådan der. Jeg skal lige få lidt liv her, så er jeg klar igen. Hun er virkelig low, hende ene. Sådan der. Nice. Jeg render bare lige igennem ham her. Sådan. Bonk. Sådan der. Done. Ja, tak. Og det er allerede showdown. Hold op. Ja, han skulle bare blive med. Her. Der er nogen lige deroppe. Bonk. Jeg bliver pulled ind. Nej. Jeg bliver pulled ind. Kan du sprinte? Fordi at du kan jo sprinte væk fra dem i stedet. Jeg kan ikke sprinte. Nej, du er hurtigere end dem. Så det går nok. Pas på. Sindssygt. Men han får det hele. Nu får han alle pointene her, men han er op mod to. Han er op mod to, ja. Sådan der. Bum, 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 bum. Sådan! Ja, hold op, hvor var det godt, det der.
Det var godt tænkt. Vi var det var virkelig godt. Sådan, mand. Sådan. Jeg skulle da, før han fik hans time i livet i hvert fald. Lige præcis. Det var der, vi havde chancen. Sådan der. Lækker. Jeg tror altså også, jeg har levelet i hvert fald en gang op efter det her. Altså, ja, minimum. Ikke, lige præcis. Lige præcis. Ja. Hvad tjever vi overhovedet i? Det var rimelig højt allerede. Jeg tror, vi er 6 eller sådan noget. Hold da op, mand. Godt. Lad os lige se her. Bum. Godt. Kan du også kasse det noget? Sådan der. Ja, tak. Det hjælper jeg lige med. Lækker. Så er der også nogen bag os nu. Sådan mennesker. Der. Jeg bliver næsten omringet her. Jeg skynder mig lige væk. Jeg tager kassen der, så løber. Sådan der. Den ene. Og hvis vi lige hurtigt kan. Pas på. Sådan. Skide godt. Okay. Jeg er med igen. Jeg er med igen. Jeg flanker her. Oh. Nice. Og han nåede lige for teammaten. Sådan jeg der. Sprinter. Jeg har ham. Nice. Godt. Og så er det lige dem her hernede. Godt. Okay, jeg skal lige regen lidt, tror jeg. Du skal lige regen lidt. Det skal du da have lov til. Okay. Sådan der. Jeg render ham bare lige ned her. Sådan. Perfekt. Så er der nogen på hver vores side. Vi skal nok sørge for, at de ikke får deres teammate i live til gengæld. Men det er nok for sent. Vi skynder os. Vi går efter ham heroppe. Ja. Sådan der. Må ikke vi godt kan få ham heroppe? Han ramte lidt i hvert fald. Sådan der, de går i zonen. I zonen. Han døde der. Nice. Så får vi også ham her. Vi skal altså virkelig passe på med ham der bomberen. Ja, vi skal have det er jorden. Jeg har mit ultimate i tilfælde af, at han gemmer sig bag en væg. Så kan vi lige jorde den ned. Det er godt. Han er der. Bum, bum. Okay, han skader kun 800. Au. Sådan der. Ja, sådan der. Han er død. Hvor er hans teammate nu? Nu gemmer teammaten sig. Og han er helt derop. Okay. Ja, vi spiller som den samme person. Godt. Jeg har ikke lyst til at rende ud i det der. Han er død her. Han kan ikke overleve det ud. Sådan. Nice. Godt. Let's go. Jeg kunne have brugt min ult, men så havde jeg endt ude i zonen. Det havde ikke været så det godt. Det var 9 wins, ikke? Nej, 10. Det er 10. Sådan. 10 og 8. Sindssygt. Okay. Vi er allerede 10 og 8. Altså. Men folkens, hvad er jeres højeste level, højeste tier karakter? Skriv det rigtig gerne ned i kommentarfeltet. Fordi at der er nogen af jer, der har flexet, hvor mange pokaler I har. Nu skal I flex jeres højeste tier karakterer, og hvem det er. Altså. Jeg har i hvert fald også fået kommentarer på, at der er nogen, der har sådan 30.000 pokaler. Lige præcis. Der er godt nok nogen af jer, der har spillet meget. Men jeg bliver totalt meget dræbt hernede. 200 liv. Åh, hvad med det? Pox. Sådan der. Ja, jeg står bare lige her. Bare mig lige lidt af det her. Jeg kan lige skynde mig væk. Sådan der. Godt. Vi har 4 levels her. De gemmer sig dernede i busken. Der er en af dem, der er lav. Ja, jeg ramte ham lige 1500. Sådan der. Ham blev han næsten død. Nej. Jeg fik en af dem. Han kan også godt nakke mig her med. Sådan der. Han er ikke klar på den her. Jeg render ind i ham. Sådan der. Yeet. Boom. Boom. Sådan. Nice. Vi fik ham. Så okay, er der en, der sidder derude i hjørnet. Måske dør han. Okay, men tag det hele. Ej, okay. Jeg kan godt. Der var nogen lige ved siden af, nemlig. Sådan der, ja tak. Lige præcis. Men der var nogen, der dræbte ham, nemlig, synes jeg. Nå, nej, whatever. Det var mig, der fik killet, men okay, de kommer der. Over, ja. De kommer der. Vi må nok hellere blande os nu, ja. Lige præcis. Godt. Skynd dig væk, makker. Njovn. Masser af fart på. Sådan. Ja, bum, bum. Easy. Jeg kan bare lige kigge dig speed. Det er en vild combo, det her, egentlig. Sådan. Ja, fordi du er sådan virkelig heavy damage. Du skal bare close. Jeg skal bare tæt på. Speed, sådan, så du kan komme tæt på, så er det genialt. Lige præcis. Ah, det er så godt. Det er nogle høje ranks. Men det er fint. Vi skal også have noget udfordring. Det er jo det. Vi må også nærme os 20 minutter, ikke? 18 minutter lige nu. Sådan. Ja. Eller 19, sådan set. Så det er ikke dumt. Au. Jeg skynder mig lige væk her. Er jeg også lige den der løbet, tror jeg. Sådan der. Han kan bare prøve ham med. Og pas på. Der var nogle miner der, så der skal vi lige holde os væk fra. Han er ramt meget nu. Han er ramt meget, nice. Sådan der. Vi skynder os lige op her. Han har så god range. Godt. Han kommer der. Jeg kan til gengæld sprint igennem mere. Sådan. Godt. Han kan ikke fange mig her. Jeg var også mega lav. Godt. Du er mega høj, hvad mener du? Nej. Altså i virkeligheden. Ja, lige præcis. Så er han i live igen. Pas på. Okay. Det er godt. Wow. Au. Nej, der er det er godt. Jeg gemmer mig lige herinde. I orden. Sådan der. Godt.
Fuld liv igen. Jeg har et ultimate. Og så mangler vi bare et mål. Mm. Det kunne eventuelt være, at jeg lige skulle rende igennem dem her. Sådan der. Okay, det var mig et. Au. Du kan sagtens, Jettis. Du kan sagtens lige finish ham. Du kan også finish kaktus. Åh, han dør. Never mind. Sådan der. Du kan godt. Nej! Oh. Okay, det finder vi. Vi beholder streaken. Vi beholder streaken, ja. Vi har ikke tabt endnu. Vi har ikke tabt endnu. Okay. Sådan. Godt. Det kunne have gået galt, ja. Det var lige ved at gå galt. Ja, okay. Men jeg sprintede også ind i de to og endte imellem sådan fem andre. Det var ikke så godt. Men okay, det er fint nok. Ja, det er det første gang, vi ikke er kommet på en førsteplads i den her video. Lige præcis. Men godt. Det tæller som wins, så længe vi kommer som i top 3 eller 4 eller hvad det er. Lige præcis. Godt. Lad os se her. Jeg tager den kasse heroppe. Bum, der, bum, færdig, bum. Skide godt. Okay, der kasserne er også begyndt at have mere liv. Så, kan du se det? Jeg synes også, de er begyndt at være lidt mere tanky, ja. Ja, fordi de startede på at have 4.500 liv. Sådan de er der. Op. Pas på hende der, hun han kan bare, han kan bare prøve ham med. Godt. Nej! What? 4.000 damage, det var lidt voldsomt. Jeg tager lige dem her. Ikke løb dog. Nej, jeg skyder bare lige til dem her. Sådan der. Han kan ikke fange mig. Sådan der. Vi er i top 3 allerede nu. Du kommer der. Lad os se, om vi kan finde nogle kasser eller noget. Eventuelt, ja. Okay, det bliver ikke så godt. De har allerede skadet en bitte smule. De har lige fået et nyt turret op. Sådan der. Den der turret der har næsten nakket mig. Nå, vi har vundet uanset hvad. Altså, vi får et win. Ja, lige præcis. Godt. Du bliver nok angrebet nu. Jeg vil egentlig lige se, om jeg kan holde mig i live. Længe nok, til du kommer. Hvis du holder live i 10 sekunder mere, så vil det være fantastisk. Åh, han ved godt, hvor jeg er. Ja, lige præcis. Jeg skal løbe. Du kommer i live nu. Godt. Sådan der. Bum, bum. Jeg kan få speed til at slimme lidt. Fox, bare hold dig i live. Jeg bliver nødt til at løbe. Nej. Nej, jeg nåede det ikke. Den registrerede ikke, jeg trykkede speed. Altså, det var stadig et godt game. Det var stadig et godt game. Og vi beholder Windstream. Altså, jeg er i tier 10 nu. Du er i tier 10, det er jeg også. Hvor er det vildt. Det er så godt. Det er gået virkelig stærkt. Det er gået sindssygt stærkt, men lad os se her. Når man holder en win, lige præcis. Godt. Man burde jo faktisk skifte til en tier 1 karakter nu. Det siger jeg bare lige. Fordi så har vi Windstreaken, så får man sygt meget jo. Det er jo det. Det burde vi. Nej, det gør vi ikke. Det er spændende at se, hvor langt vi kan trække den her. Ja. Så er der et point der. Perfekt. Okay, vi skal have ham deroppe ud. Vi skal have ham robotten her. Åh, han skader meget. Au. Han var mega lav. Jeg efterlod ham bare. Jeg fik sådan der. Du skal passe på. Jeg ved det godt. Der fra siden. Du skal ikke skyde en kaktus, Jettis. Det er fjollet. Au. Et sekund. Sådan der. Sådan. Det er heldigt. Mega heldigt. Godt, han skal bare lige holde sig væk, ham der. Vi ville have mistet streaken, hvis vi havde været døde begge to der. Lige præcis. Godt, men jeg tror, kommer. Vi har den nu, fordi der er tre teams. Fox, du skulle have løbet direkte til højre. Jeg skulle bare løbe direkte, ja. Sådan der. Nej. Min serie er immun. Det er fint. Det er fint. Vi holder os lige her. Godt. Sådan der. Dibi. Jeg er på vej. Bonk. Tam. Sådan der. Godt. Tam, du kan holde dig live. Okay. Det er simpelthen dem, der startede. Vi render bare i ring, hvis det er det, der skal til. Du kan godt glemme det. Ja. Men har han ikke en teammate? Nej, han var også død. Sådan der. Okay. Han er selvfølgelig immun. Det er ikke fedt. Au. Nej. Ja. Jeg kan godt holde mig i live her. 10 sekunder. Kan du godt det? Jeg må ikke. What? Hvordan kan han flyve den der op. Måde? Han skadede meget. Sådan der. Vi beholder jo indstyringen. Ja, det er fint. Hvad er din højeste winstreak? Min højeste winstreak? Jeg tror, jeg kom op på 19, og så, så mistede jeg faktisk internetforbindelsen, så jeg tabte. True story, men det var faktisk det, der skete. Lad os lige se, om vi kan slå den så, fordi at min er 21. Præcis. Din er 21? Okay. Vildt nok. Men vi skal vist passe på her. Sådan der. Vi skal have den der med. Skidegodt. Godt. Skal der bare runnes? Er der flere kasser nogle steder? Der er nogen, der rigtig gerne vil have os der. Det tillader vi ikke. Løb bare opad. Lige præcis. Vi kan godt tage dem. Nej, det kan vi ikke. Er du sikker på, at vi kan det? Nej. Der er en fra siden, der også dækker os fuldstændig. Det er ikke så fedt. Nej. Fox, det her det er en skidt situation. Okay, vi er spadet ind i et hjørne. Og det er ikke særlig fedt. Sådan der. Okay. Det kan gå meget galt. Sådan der. Ej, de har en anden en, der også er boost, ligesom mig. Jeg prøver at løbe. Det er jorden. Okay, jeg bliver bare ramt af alting. Jeg skal boost. Sådan. Nej!
Okay, nej, vi har okay. Stadig ikke? Vi har stadig, vi har den stadig. Det er fint. Sådan der. Oh, godt, godt, godt. Nej, det var vist lige på grænsen. Ja. Så det bliver lidt svært nu. Det bliver lidt det svært. Det. Men Shadis, det kan vi sagtens. Jamen, kan det sagtens. Er svært at holde kørende så længe. Lige præcis. Godt. Okay, vi har mange, der kun er rare her. Men vi har også mod Edgar. Det er nederen. Ja, det er ikke så fedt. Er din karakter opgraderet? Altså selve karakteren, er den opgraderet? Meget lidt. Det er også i orden. Jeg tror, jeg brugte 4 skyld på lige at opgradere den. Ja, jeg har slet ikke opgraderet min. Så vi er så svage, som vi kan være. Ja. Godt, og der sker vist et eller andet der. Vi tager lige den her kasse her, ja, og så smutter vi. Sådan der. Oh, der er kæmpe fight. Der er kæmpe fight. Hvis vi kan dræbe Edgar herinde, så er vi rigtig power. Det vil være fint. Der er vist lige nogle andre, der blander sig. Jeg jagter ham bare. Ja, det er i orden. Sådan jeg der. Jeg vil have Edgar ud her. Jeg er med. Han er deroppe. Og han healer nu. Der kommer en Mortis. Jeg bliver nødt til at løbe. Sådan der. Jeg skal også bare væk herfra. Uh-oh. Løb! Okay. Betyder det, at vi mistede den, eller går den i 0? Vi mistede den. Nej, vi mistede den. Ew. Nej. Ew, altså. Men, hey, altså. Hvad var det? Det var en rimelig god win streak. Nu skal jeg godt nok lige... 13 win streak. 13 win streak her. Nu skal jeg godt nok lige igennem alle de her unlocks, jeg lige fik her. Ja, det var sådan meget. Super rare her. Bum bum, det var bare power. Men man kan ikke klage, altså jeg er næsten oppe på 5.000 pokaler nu. Lige præcis. Altså vi gik fra tier 0 eller 1 til tier 11, og vi fik en win streak. En rigtig god win streak. Så altså, det var en succes. Og folkens, jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Jeg håber selvfølgelig, I nød den her video. Kunne I godt lide den? Like, subscribe, tryk på klokken, og alt den fisk der. Tjek Shadis ud, han er nede i beskrivelsen. Og så ses vi bare næste gang.